Ja, hej alle sammen. I dag der vil vi gerne snakke lidt mere om noget, som der ikke er så godt. Ja, det er ikke så godt. Fordi at vores skole er jo ikke blevet ramt af skolereformen, så vi får ikke tid til at lave lektier i skolen. Så derfor laver vi tit lektier, når vi kommer hjem, så vi har ikke tid til at lave videoer. Og det er noget pis. Ja. Og nu spørger I sikkert, hvorfor kunne I så ikke gøre det i sommerferien? Det har vi simpelthen ikke haft tid til, fordi at jeg var i Malta i 3 uger. Og jeg var på Mallorca, så det kunne jeg ikke. Ja, det var lidt øv. Ja, og så har vi bare ikke haft tid til det siden. Og derfor har vi valgt at lave en Drikke-challenge! Og den, der taber, skal spise mel. Let's go for it. Vi skal bare lige sige, at vi lavede en video lige før, og det var på Theodors telefon. Det gik ikke så godt. Det gik ikke så godt. Den Okay, kunne så, ikke optage lyd, ja. så det var lidt fucked. Vi tager det til 3. 3, 2, 1. Minus 2 point. Eller 2 sekunder. 4. Jeg får det i fucking næsen. Den er video ikke sponsoreret. Fuck. Han tabte, så derfor skal han spise mel. Og det er kartoffelmel, det her. Det skal han lige vil se. Ja. Jeg skal lige give at stille skarpkamera. Vi er ikke sponsoreret af dansk kartoffelmel. Nej. Så bare spis. Jeg tør ikke. Kom. 3, 2. Det er helt ind i munden. Helt. Du skal fandme ikke puste over på mig. Er det okay, Nico? Ind i kameraet. Wow. Ja.